så er måske meget godt, så vores operatører ude ved maskinerne kan få lov at få sat båndet helt klar. Det er dumt, så kan altså se det igen. Og igen, så kan vi se, at det. Sådan der. Og bolden ruller væk. Det er så god tid. Og så se på ham. Tor Johnson, velkommen. Ja, nu prøv at se, Jakobsen trækker opmærksomheden. Plantin til lige. Hvor er du henne? Er lige her. Og man kan, han overvejer lige, skal jeg gå efter, eller skal jeg ikke? Og så gør han det, men... Så tænker han nok bare, ja, flyt dig lidt, flyt dig lidt. Nu har du fået lige stumpen. Tor Johnson. Ja, så fik vi også lidt at juble over.